Fordelen ved GSIMS'en er helt klart, som vi også så tidligere, at det er meget nemt at visualisere hele skuddet for den værnepligtige. Vi kan tage det sådan meget opdelt. De kan se deres aftræk på skærmen. De kan se, hvordan sigtebilledet ser ud før og efter skuddet. Gør det meget mere visuelt for skytten. Og det har vi set som en kæmpe fordel, når vi så er kommet ud på skydebanen. Og de har haft en dag herinde til at træne det. Det var bedre forberedt. Der er både mennesker, der er dyr, der er kvinder, der er børn, der er køretøjer. Så ser vi, hvad der er dumt. Ja? Ja. Godt. Vi skal færdige jeres våben. Altså, vi startede jo herinde, så vi lige kunne prøve alle skydstillingerne, så man ved, hvordan man skal ligge og hvordan du holder på geværet. Ja, det er meget fedt lige at prøve, så man ved, hvordan man skal skyde ordentligt, hvordan man trækker vejret og vejrtrækning under skydning og sådan noget. Så fordelen med den her er jo, at man ikke er påvirket af vind og vejr. Det er lidt mere, ja, jeg synes, det er lidt lettere at skyde herinde. Lidt mere, fordi man skal ikke forholde sig til så meget andet, end hvad der foregår på skærmen. Det er fedt, når vi kan lave nogle lidt anderledes skydninger. Og den deling, vi lige har haft, som har startet i GSIMS'en og har været på skydebanen efterfølgende, har givet udtryk for, at det har været lidt blødere aftræk, man ligesom har taget ind i GSIMS'en, hvilket har gjort det lidt, ikke nemmere, men lidt nemmere at håndtere det på skydebanen, når de så er kommet derud. De har prøvet at have geværet i hånden, og hvordan det virker, og sådan noget. Så det har de været meget glade for.